Hej guys, og velkommen tilbage. Jeg tænkte, vi trængte til lidt fashion her på kanalen, så det er det, jeg har på programmet i dag. Jeg er nemlig teamet op med websitet naked.com. Det er en webshop, der har sindssygt mange fede ting. Og jeg har valgt nogle ting derfra, som jeg tænkte, jeg ville vise jer i dag, og vise jer, hvordan de ser ud på. Det er alt sammen fra Nakeds eget mærke, som sjovt nok hedder Naked, eller NA-KD, så jeg går ud fra, det udtales som Naked, men jeg er ikke sikker. Så jeg har tænkt mig at vise jer alle de ting, jeg har valgt ind for websitet i dag, og jeg blev virkelig overrasket over priserne, fordi jeg har sådan, jeg følger dem i forvejen på Instagram. De har en vildt fed Instagram-profil. Men jeg har sådan aldrig rigtig været inde og kigge på, hvad de egentlig har på websitet. Og jeg så, at de havde en del sådan dyre brands, men deres eget mærke er virkelig billigt. Det vi snakker sådan noget Nelly og H&M-priser. Og så har de været så søde at give mig en discount code, som er Nordic Beauty Secrets 20, der giver 20% af på alle Nakeds egne produkter, hvis I vil shoppe derindefra. Og noget andet, der er vildt fedt, jeg ved godt, det her bliver en lang intro, det er, at der er fri shipping over hele verden. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har det sådan, men jeg kan seriøst sidde inde på en webshop og så måske have fundet varer for sådan 1.500-2.000 kroner, men i det øjeblik, at butikken beder mig om at betale shipping, så har jeg bare sådan no way in hell. Det kommer ikke til at ske. Jeg synes, det er så nærligt, at jeg sidder der og lægger en masse, poster en masse penge i deres butik, og de så siger til mig, at jeg skal betale 100 kroner for at få det hjem til mig. Det kommer bare ikke til at ske. Jeg er sådan, jeg er typen, der siger, sletter alt og sådan går ud af siden i vrede. Er det kun mig, der har det sådan? Hvis du også har det sådan, så like videoen, eller fortæl mig det ned i kommentarerne, fordi jeg ved ikke, om det er mig, der er skør, men jeg har det bare sådan, jeg elsker free shipping. Nakeds eget mærke er sådan meget cool og skandinavisk i udtrykket, hvilket jeg rigtig godt kan lide, fordi det synes jeg er meget brugbart. I vil se, at det er meget sort og hvid, jeg har valgt, og så er jeg gået sådan lidt sommer amok faktisk, fordi jeg havde taget forskud på sommeren. Jeg kunne ikke lade være, fordi der var sådan nogle rigtig fine sommertop derinde. Men den første ting, jeg har her at vise jer, var noget, jeg sådan pakkede ud og tog på, så snart jeg fik pakken hjem, for jeg kunne simpelthen ikke dy, men jeg synes, den er så fin. Det her, det er en nederdel, en sort nederdel i sådan falsk ruskin, og så er den fyldt med frynser. Den er simpelthen så fin. Den er ret lårkort, og så sidder den sådan oppe i livet, så den er højtandet, og så hænger de her frynser sådan ned, som I kan se her foran, og de er så hele vejen rundt. Den sidder sindssygt fint, og jeg synes bare, den er så fed. Jeg havde den som sagt på her forleden. Jeg var inde på Dangleterre til nogle cocktails i forbindelse med et event. Så jeg dressede den op med nogle fine smykker og en høj hestehale. Jeg har faktisk også et billede på min Instagram, som jeg sætter ind her. Der kan I godt nok ikke se nederdelen, men i hvert fald, jeg havde det på den aften. Og derefter så til fredags bare ude på mit studie. Og jeg tænkte også, den kunne se så fin ud med bare ben, og så måske sådan lidt bare cowboy western-agtig de støvler til sommer, og jeg glæder mig rigtig meget til at bruge den til det. Måske også med en blonde top eller sådan et eller andet. Jeg synes, den er så fin og meget unik. Det var sådan det første, jeg fik øje på inde på hjemmesiden, så den bestilte jeg selvfølgelig. Det næste, jeg bestilte derindefra, er sådan total tumbler og sådan meget modigt i forhold til, hvad jeg normalt bestiller. Men det er den her top. Den er meget, meget sommer, ligesom jeg også sagde før. Den er sådan i strik, og så har den sådan de her trekantsagtige udskæringer foran, og så frynser foran, og så bindes den så omme bag nakken og på ryggen. Så den er lidt modig og meget bar i det. Jeg synes bare, den kunne være så fin som sådan en sommeroutfit, når man måske er på ferie. Sådan lige til at tage på stranden, eller kombineret med et par højtallede shorts og nogle søde sneakers eller et eller andet. Jeg synes bare, at den var mega fin. Men jeg tænkte sådan, at jeg ville prøve at være lidt modig og træde lidt ud af mit comfort zone. Det synes jeg, den ikke særlig dyr. Og jeg synes, ja, altså jeg ville bare rigtig gerne prøve den. Så nu glæder jeg mig til at se, om jeg får den brugt til sommer. En anden ting, der minder lidt om den fra før, som også er sådan lidt modigt for mig og lidt ude af min comfort zone, er den her top. Jeg så den inde på deres feed, inde på forsiden. De har sådan en masse fede Instagram-billeder, der ligger med forskellige piger, der har deres tøj på, sådan taget fra Instagram. Det ser vildt godt ud. Man kan få en masse inspiration for det feed. Det var ikke det, vi skulle snakke om, men der så jeg den her på en af billederne, og jeg synes bare, den var så cool. Den er cropped, som I kan se, og så har den sådan off-the-shoulder look. Så den hænger sådan ned af skuldrene. Den er i blonde, og der er intet indenunder, så man skal have sådan en bandeau-top eller en bikini-top eller sådan et eller andet indenunder den. Men den er ret kort, og den er ret modig. Men jeg tænkte også, at den her kunne være så fin ud over en bikini, hvis man lige har brug for at dække sig lidt til, eller igen til et par højtallede shorts, eller en højtallede nederdel eller sådan et eller andet. Så nu tænker jeg, ved du hvad, jeg prøver den sgu og ser, om jeg ikke får den brugt. Et rigtig standout piece, jeg også valgte inden fra hjemmesiden, er en festkjole, og jeg har sådan længe været på udkig efter en rigtig smuk blonde festkjole, og jeg tænkte, at den her ville være perfekt, fordi den er simpelthen så classy. Den kan bruges til sommer, den kan bruges til vinter, den er perfekt
hvis du skal ud og have cocktails med veninderne eller et eller andet. Og den er i sort blonde. Den har en høj hals, som I kan se her, men den har ingen ærmer. Så har den, jeg skal selvfølgelig nok vise jer den på, så I bedre kan fornemme det, men så har den sådan to elastikker, der krydser bag på ryggen. Og herude i siderne er der ligesom hul, så man kan se ind til huden. Derudover så har den sådan en inderkjole, eller en underkjole hedder det vel, som er rimelig lårkort, men så fortsætter blonden sådan nedenunder og går ud over benet, sådan, så man ikke føler sig alt for bar, hvis man kan sige det på den måde. Det kan jeg i hvert fald ret godt lide, når jeg er ude. Jeg synes det er lidt sexy sådan med en bare ryg, og så kan jeg meget godt lide, at kjolen har lidt længde for neden, sådan, så jeg ikke føler mig sådan helt naked. Så fik I den. Så fucking sjovere. Jeg synes bare, den er mega flot og mega classy, og jeg glæder mig rigtig meget til at tage den i brug til næste fine event, jeg skal til. Det ved jeg ikke lige, hvornår jeg er, men jeg skal i hvert fald have den på, og så måske med et par røde stiletter eller et eller andet. Det kunne være så lækkert. Jeg har selvfølgelig links til alle de ting, jeg nævner nede i beskrivelsesboksen, hvis I vil se priser osv., fordi det kan jeg simpelthen ikke huske i hovedet. Og som sagt, så gælder min 20% rabatkode altså på alle de her ting, jeg viser i videoen, plus alt det andet fra Naked til eget mærke. Det næste stykke tøj valgte jeg at bestille to af, fordi that's who I am. Jeg valgte den både i sort og i brun, og det her, det er sådan et jumpsuit. Jeg synes nemlig, det var sindssygt fint og sådan meget brugbart, både til vinter, til sommer, til hverdag, til fest. Jeg kan godt lide sådan nogle ting, der kan dresses op og ned efter behov. De her ser sådan her ud. De har en rimelig dyb udskæring foran, sådan lidt kimono-agtig. Så har de 3/4 lange ærmer, der er lidt løse i det. De er lidt krøllede, fordi jeg har sådan lige pakket det ud af posen. Og så er der sådan et bånd, som man binder i livet. Og så er det jo som sagt et jumpsuit, så de har altså shorts længde, og jeg valgte en i sort. Og så valgte jeg den samme model i brun. Det er sådan lidt en rustbrun, og jeg synes den er mega fin. Jeg kunne så godt se den til sommer. Måske med en cowboyjakke ud over og en stråhat til sådan total Serena Vanderwoodsen style. Jeg glæder mig helt vildt meget til sommer. Jeg blev vildt inspireret, da jeg sad og kiggede derinde. Jeg har også begyndt at spare op til sommerferie og alt sådan noget. Så jeg er lidt i sommermood, men den her synes jeg er sådan en udpræget sommerting, hvor jeg måske mere ville bruge den sorte her i vinterperioden. Jeg kan bare godt lide at have sådan nogle ting, som man kan dress op og ned. Også hvis du skal ud og rejse, så er det altså nemt, fordi den her kan både bruges til en bytur og til en strolling around, hvis man lige skal ud og se noget. Så har de lommer, har jeg lige lagt mærke til. Det er jo altid rart. Jeg bestilte også de her super fede, mega classy sådan herrebukser. De er ret høje i taljen. Hov, jeg skal lige lukke dem engang. De er ret høje i taljen, og så har de her klassiske herrelommer. De er sådan lidt løse i det. Altså, de sidder sådan stramt om nummi. Og så er de løse i benene. De er fuld længde, og der er sådan lidt hvide i benene, som I kan se her. Og så er der de klassiske sådan dybe herrelommer i. Jeg synes, sådan nogle her bukser er så fede. De kan gå med høje hæle og en lækker blonde top for at dresse det lidt op, eller med nogle mere sådan chunky støvler eller laksko for at dresse det lidt ned. Det kunne være mega sejt. Det kan bruges, hvis du skal være business casual, hvis du skal til eksamen, til jobsamtale, eller gerne vil i byen, men det er lidt koldt, og så vil du gerne have nogle bukser på, så den her på, og så måske en lækker sådan blonde bodystocking indenunder, sådan kunne jeg også godt se dem fungere. Og igen med røde stiletter til, fordi jeg elsker mine røde stiletter. Så den valgte jeg også at bestille hjem, og de er sådan rigtig, rigtig lækker, sådan tyk kvalitet. Så jeg tror faktisk, jeg vil have dem på i morgen, fordi de er lavet til at være varme nok til, at det kan man godt. En ting, jeg så til gengæld lige vil vente nogle måneder med at bruge, er den her top. Det er endnu en hvid top. Hvad er der ved mig at hvide top? Det her, det er sådan en strikket top. Og den er igen sådan lidt gennemsigtig. Den har sådan, den er lidt sådan en baseball-trøje-agtig, hvis man kan sige det på den måde. Eller en fodboldtrøje, bare uden ærmer. Jeg ved ikke, om I kan følge mig her overhovedet. Men det ser i hvert fald super cool ud. Den er gennemsigtig, den er lidt cropped, og så har den sådan et mønster foran. Her kunne man igen bruge den med en, sådan en blonde bralette eller en bandeau-top indenunder. Og den kunne se super fin ud til enten til de herrebukser der under buksedragterne, eller til frontsiderdelen kunne den også se super, super fin ud. Eller bare til et par jeans og med et par chunky støvler kunne det også se så fint ud inden under en blazer, whatever. Den kan bruges til rigtig mange forskellige ting. Og den bestilte jeg også her, fordi jeg tænkte, det var sådan en god basic at have. Men samtidig så har den lidt mere, fordi den har det her mønster, så den er ikke super kedelig og ligner alt det andet, jeg har i forvejen. Inden på hjemmesiden har de sindssygt meget fint badetøj og undertøj. Jeg bestilte ikke noget undertøj, fordi jeg tænkte, wow, Cecilia, nu skal vi heller ikke være for offensiv her. Men jeg bestilte to sådan badetøjsting. Og det første er et bikinisæt, som faktisk minder utrolig meget om en af de toppe, jeg viste tidligere. Jeg skal lige prøve at vise overdelen en gang. Den ser sådan her ud, og igen så har vi at gøre med sådan noget hæklet halløj. Den er sindssygt fin. Den er ikke lavet i bikini-kvalitet, så det skal jeg lige huske at sige. Men den er sådan i helt almindelig sådan noget bomuld. Og ja, det er sådan en, man lige binder og tager på, binder om bag ryggen. Jeg synes bare, den er så fin og feminin. Og så var der selvfølgelig et par trusser til, som ser
sådan her ud, også rigtig fine, og de har sådan lidt en lille detalje herude på siden, hvor de sådan er tvedelte, og det synes jeg også er rigtig fint. Og så dækker de rimelig meget bagpå, hvilket jeg meget godt kan lide, sådan så man igen ikke føler sig for nøgen. Og ja, det her det er jo så ikke måske i højsæson lige nu, men jeg synes bare, det var så fint, at jeg ikke kunne være med at bestille det. Det sidste, jeg har at vise jer, er en badedragt, som sådan er rimelig sexy i det, men jeg synes, den er vanvittigt flot. Den er sort, og den ser sådan her ud. Den har en ret dyb udskæring her foran, og igen så binder man den omme på nakken. Så er der et frontstykke her, som er lidt gennemsigtigt, men bliver holdt sammen af sådan nogle brede snore, hvis man kan sige det på den måde, som også er det, der lukker bagpå. Og så har den en helt almindelig slutning hernede omkring nummi og så videre. Og så går den, har den sådan en dyb udskæring, som lige sådan og omfavner navlen. Man kan lige se navlen igennem. Den giver nok nogle rimelig sjove tanlines, men jeg tænker, at den kunne være mega fin at have på. Men på ferie, hvis man måske ikke lige føler for at have bikini på en dag, så kunne den her være så fin. Eller hvis man skal sådan på stranden, og så måske videre rundt og se en by eller et eller andet, så kunne den her også være meget god, fordi så kan man lige trække et par shorts over, og så ser det stadig super cool ud, og ikke lige så nøgen, som hvis man render rundt i en bikinitop. Og jeg synes bare, den var meget, meget lækker, og sådan lidt sexy at se på, kunne også være rigtig fin, hvis man skal på en spa-tur eller sådan et eller andet. Og jeg elsker sådan nogle unikke badedragter, jeg vil rigtig gerne bestille. Jeg ved ikke, om mere badetøj derindefra, fordi nu er jeg i hvert fald godt dækket ind, men i hvert fald noget af deres undertøj, fordi de har sindssygt mange pæne ting. Også du ved, de der BH'er, der sådan med blonder her, og det er jeg en sukker for. Det var sådan set alt, jeg havde at dele med jer i dag. Jeg håber, I kunne lide den her video. Husk meget gerne at give den et like, hvis I kunne. Og skriv ned i kommentarerne, om I kender hjemmesiden her, eller hvad I synes, om I har lyst til at se nogle forskellige looks med de her ting og sager, jeg har bestilt derindefra. Og så hvis du har ladet dig inspirere og har lyst til at købe noget derindefra, så husk, at du altså kan få 20% med min kode, hvis du køber noget fra Naked's eget brand. Det er altså meget lækkert lige at få lidt discount. Jeg er totalt dealhunter mig selv. Så tror jeg ikke, at der er mere at sige andet end, at tusind tak, fordi I har set med, og vi ses i min næste video. Hej!